lige hurtigt buffet, så videre nu vi kommer op. Får man en repairbill, er det ikke den døde vi fik her? Det går nok lige morbo, eller hvad? Nu skriver jeg fandme en ticket. Jeg har ikke ej, panikhest, jeg skal lige høre den der RP. Jeg skal ikke klikke accept. Bloodlust. Vi kan bare gå ind lidt. Der var ingen damage. Den one, han vil ikke være med, eller hvad? Han er gået af FK, fordi vi wipede. Så er det sket. Yeah. Det ser et epic fail, det der. Det skal highlightes i video. Sådan! Sådan!